Vi er på besøg på hele Sydfyns Naturhistoriske Museum. Det er her i Svendborg, Naturama. Det var tilbage i 1935, at museet blev grundlagt, og siden der er det jo bare vokset og vokset og udvidet. Poul Stendebjerg, du er dyrepasser, men også naturguide. Hvad er Naturama for et sted? Jamen, Naturama er jo et naturhistorisk museum, et zoologisk museum, som er opstået af en af Svendborgbyens ekscentrikere, kan man kalde det, Harald Thomsen, som har startet det her museum i 35. Simpelthen fordi han ikke havde plads til sin samling, så han blev nødt til at have et sted at gøre det. Historien går på det enten med ham eller konen, ikke? Men enten så får du samlingen væk, eller så, ryger konen. Så rejser jeg. Så fik han så hjælp til at have beholde både samling og konen. Og så er det ellers stødt vokset. Og i 05 fik vi jo lavet den nye bygning her, som vi er rigtig glade for. Hvor vi så kan se alle tre niveauer på én gang. Så jo, vi vokser, og vi bliver ved med at bygge til. Og rigtig mange af tingene her på Naturama har publikum i mulighed for at opleve. Men ved også, at I har magasinerne og æggelagerne. Og alle de her ting, som gør, I jo også har, kan man sige, en rolle i at blive ved med at bevare vores viden om dengang, ikke? Jo. Vi har jo en masse genstande, der har det, vi kalder videnskabelige data, som simpelthen er blevet samlet ind i dansk natur, skrevet ned, hvem det er samlet op af, hvornår, hvor, så man simpelthen kan holde et overblik på, hvilke arter der er, og hvilke arter der har været, og hvordan de har det i naturen. Og det er vi med til. Og det er jo et arbejde, som Naturama løbende deltager i. Jeg ved, der tidligere på året var Bioblitz, hvor man er ude at registrere, hvilke dyr der er i naturen. Så det vil sige, udover at I har altså funktion som museum, så er I også med til at passe på den natur, vi har i dag. Ja, det gør vi på forskellige måder. Som en Bioblitz, der blev holdt i går på Skansen, og der blev holdt ind i aften i Svendinge Bjerge. Og så er vi også med til at inspirere til at bevare naturen. Så vores hovedformål er jo at gemme de her genstande, så vi har dem til næste generation, men også at inspirere vores næste generation til at tage ud i naturen, passe på den og se omkring og finde ud af, hvad der egentlig er i lokalområderne. Ja. Og her på Naturama er der en masse at kastes over, både til vands, til lands og i luften. Lad os gå ud og se på det hele. Her på Naturama er der altid masser af specielle arrangementer, særudstillinger osv. Men nu er vi i den permanente udstilling. Og den er jo i tre lag, ja. Til vands, til lands og i luften. Vi starter nede på vandet. Mm-hmm. Når I har valgt at fremstille det, som I gør lige præcis sådan her, med chancerende lys og sådan noget blåt, der lyser op, hvorfor er det så? Det er en atmosfære, vi prøver at skabe, og en atmosfære for at symbolisere dyrene i deres naturlige miljø. Så lige nu der befinder vi os under havoverfladen, og derfor er valerne hængt op, så de enten er i gang med at dykke eller er i gang med at svømme, og så chancerer det her blå lys, som man vil kunne se ned i vandet. Så det er egentlig hernede for at give dig en idé om, at du er under vand sammen med alle de her fantastiske valer. Der er jo mange rigtig spændende ting her. Jeg tænker, vi skal starte over ved, jeg får lyst til at sige Free Willy. Ja, over ved spækhuggeren. Ja. Ja. Jamen det er også, altså spækhuggeren er en fantastisk val, og en af dem, jeg har elsket at snakke rigtig meget om. Fordi man kigger mere og mere på spækhuggeren, og man finder flere og flere sjove historier ud af det. Og det er bare en hammer intelligent val. En mega klog val. Og den dukker jo op i Danmark i ny og næ. Så det er jo fedt. Kæmpe val kaldes havets ulve, fordi den er i flok. Man har fundet observationer og filmet dem, hvor de er kæmpe store findvaler, altså hvor de simpelthen ligger sig op på de her kæmpevaler og drukner dem. Man har jo begyndt at se her i Afrika, hvor der dukker flere og flere hvidhajer op, der simpelthen har fået buen spist og leveren fjernet. Nærmest kirurgisk kalder de her journalister det, ikke? Og det er jo igen de her spækhugger, der samarbejder. Og en, der svømmer hen, tager fat i halen, vender den om, og så kommer den anden lige og tager leveren. Nok fordi den er fyldt med en masse, hvad hedder det, ja, mineraler og noget jern og sådan noget, som de har brug for. Så det er et intelligent, men også et rimelig lumsk rovdyr. Nu er det en stor udgave, vi har her. Hvor stor kan det blive sådan? Ja, det er faktisk en lille hund. Nå, så kan det tage stor ud? Ja, hannerne kan blive en hel del større. Ja. Man mener 10 meter cirka, altså når den er rigtig stor han. Men lidt større end hende her, og så kan man se, at rygfinden kan næsten, man mener, at den kan næsten blive 2 meter høj på de store hanner der. Ikke? Og er det der, benene ligger her, er det ribbenen eller hvad? Ikke for den her. De ben, der er spredt ud her, der er noget fra en sejhval, og så er der nogle enkle ting, der også er fra en kaskelothval, hvor resten af kraniet ligger der. Så det er simpelthen valknogler, vi har spredt lidt ud. Nogle af dem passer til dyrene, og andre er spredt lidt mere ud. Her der har vi bare valgt nogle, både fra nogle bartevaler og noget værk, fordi det er jo et rovdyr. Så det kan jo godt være efterladenskaben for, hvad den har spist. Her i Svendborg har man jo de sidste 3 år haft meget fokus på
delfinen Delle. Ja. Og nu fortæller du mig sikkert, at det ikke er en delfin, ligesom Delle jo også er et øresvin. Men hvad er det for, hvad er det for en flot skabning, vi har herovre? Det er en delfin. Det er en minis. Det er så en af de andre delfiner, man kan møde i Danmark. De er op omkring Sjælland og over mod Sverige. Også noget, der skyller en gang imellem nogle af dem op over omkring Nordsjælland også. Og det er en delfin. Lidt ligesom Delle. Delle er så et øresvin, en af de andre delfinarter, og vi har også en af de lidt mindre, der hedder almindelig delfin i Danmark. Så vi har faktisk forskellige delfinarter, der kommer ind. Delle er jo så flyttet videre ned mod Tyskland nu her. Han har nok fulgt noget mad, eller tænkt, du har tid til nogle nye omgivelser. Eller det kan være, han er træt af hornfisk, og vi har sild. Det kan jo godt være, det ved man ikke. Men han er i hvert fald taget videre, men dem her kan man altså også møde. Jeg har dog aldrig set dem i naturen, men er stadigvæk på jagt. Men jeg tænker, det er vel, når I har gæster på besøg, et af de populære dyr, ikke? Den der er faktisk ikke. Nej! Nej, det er helt vildt. Den mest populære, det er spækhuggeren. Så er det vores kæmpe sejval, der hænger herinde midt i det hele. Ja. Og så har jeg en tendens til at farve folk med min favorit, som er belugaen, altså hvidvalen. Hvor har vi den? Den har vi herovre. Jeg skal over til den. Belugaen? Ja, det er... Det lyder som et italiensk tøjmærke. Ja, det er tæt på. Det er simpelthen en af de stor. Hold op. Fedeste og sødeste valer. Wow. Og der kan jeg allerede nu, hvis folk er glade for YouTube, anbefale, at man går ind og skriver Beluga Whale, og simpelthen tærper igennem YouTube med alle de videoer, man kan finde dem her. Den ser sød ud. Den er sød. Man kalder den hævets kanariefugl, fordi man mener, at den synger lidt ligesom kanariefuglen nede i vandet. Dykker synes, den er lidt interessant, fordi når man er nede og dykker rundt nede i havet, så kommer de gerne hen, skubber lidt til en. Der er optaget video af en, der kommer hen med noget tang og giver til en dykker, og dykkeren kigger på tangen og tænker, du underligt, smider det. Og så dykker den ned og tager tangen igen og kommer med til ham. Lidt ligesom sådan en hund, der leger apportering. Og sådan en video, der lige dukket op også for et par år siden fra Norge, med en dame, der faktisk er ude i kajak, filmer den her beluga med sin telefon helt vejen ind i havnen, den følger hende. Og den sidder og smiler op til en og siger lyde og viser tunge og sådan, og så taber hun telefonen. Og det er der nogen oppe på kajen, der står og filmer. Og så begynder hun at blive ked af det, og så ser man simpelthen den her beluga, kigger lidt rundt, så dykker den ned, og kommer op og giver hende sin telefon. Nej, så er den lige hentet. Nej. Det er altså bare en kanon fed dag. Så den er jeg meget glad for. Det har mere smidt af på folk, når jeg kommer med nogle fortællinger om den. Hvad lever de for et liv? Er det et flokdyr? Det er et flokdyr, og det er en af de valer, der er i Grønland hele året rundt, ligesom vores kære narval her ved siden af. Og det er nogle af dem, der lever op, hvor der er meget is. Rigtig meget is. Og det kan man også se på, at de har fjernet nogle af alle de ting, der strider op på ryggen, så man ikke kommer alt for meget til skade, når man svømmer ind under den her is. Så ingen stor rygfinder eller noget. Og rigtig meget fedt, et stort tykt fedtlag for at kunne holde varmen i det kolde vand. Det ligner, der er nogen, der har stanget ham her, men det er vist hans eget. Er det en tand eller et horn? Eller det er en tand. Det er simpelthen hans ene hjørnetand, der vokser ud og bliver længere og længere på hænderne. Og det er ikke, fordi han er sær? Altså sådan er rasen? Den, der er sær, det er den, der hænger herovre. Der hænger et kranje med to tænder ud, og der siger man, det er sådan mellem 10-12% af narhvalerne, der får dem. Ja. Men det er simpelthen hans ene tand, der er gået ud, og jeg har let og let og let. Jeg skal ikke vide, om der er en hvalforsker, der ved noget om det, men man har lidt i tvivl om, hvad de bruger de her tænder til. Man ved, de måler for at se, hvem der har den største tand, for at se, hvem der er dominerende. Men den bliver ikke brugt for hjorten eller noget. Ja, den bliver ikke brugt til at slås med, fordi det er en tand, den gør nas. Ikke til at fange fisk med, og ikke til at skære hul i isen. Det giver ingen mening. Så man er sådan lidt på jagt efter, hvad det her mytiske enhjørningetandhorn fra en narhval, det bliver brugt til. Og som du kan se, så sker der en masse hernede i vandafdelingen på Naturane, nærmere i den permanente udstilling. Og hele sommeren har du mulighed for selv at komme og være en del af det.